God dag, goddag YouTube. Vi kører anden dagen på Dana Cup. Jeg er på vej ud i køretøjet, for jeg skal møde igen. I går, der mødte jeg klokken 12. Nej, i går, der mødte jeg klokken 9. Og i dag, der møder jeg klokken 12.30. Så jeg må nok hellere se at komme afsted, for klokken er nu 12.08. Så jeg har vist lidt travlt. Er Stig afsted? Juhu. Dana Cup. Nøgler. Værmæssigt, der ser det allerede anderledes ud. I går, der regnede det. Rigtig meget. Helt dagen, faktisk. Nå, vi skal ind i automobus, inden vi smadrer dør og kamera sammen. Hey YouTube, velkommen til bussen. Jeg har lige fået overtaget den fra en anden en, der har været en motoruheld, så han sagde, eller ikke motoruheld med os, men ude omkring en rundkørsel her i Hjørring, med en motorcyklist, af hvad der er blevet sagt. Så nu, når vi rammer 15.00, så kører jeg over til min station igen, og så er jeg klar til at køre. Ja, det lykkedes mig at finde det må jeg sige, men det er fandme heller ikke nemt, mand. Jeg skulle helt op bagved og stå og træde på den pedal, der er herinde bagved. Er pedalen der nede? Hvad siger du? Det er kun halvdelen af den, der virker. Nå, for helvede, okay. Er pedalen, du drejer på? Pedalen træder du ned, og så drejer du sædet. Den holder meget, meget kraftigt fast i den slis, der er der. Det bliver de bruger, ja. Ja, det tænker jeg også. Nå, men jeg har lige to personer, der også åbenbart skulle kommunikere med mig, så jeg vil bare sige, vi hentede sprinteren års, yes, og vi er i Hjørring, og der var en motoruheld, så nu holder vi stille. Har haft noget tid til at snakke med en anden buschauffør herovre, så jeg er snart klar til at køre over til min plads. Og jeg skal hente, den hedder 14.53 lige nu, og jeg skal være derovre 14.15. Jeg skal være der 15.00, og køre derfra, det er 15.06. Yes. Jeg smutter her. Der er åbenbart nogen, der er sure og ikke kan finde ud af, at man kan godt køre længere ned foran. Det er okay. Det må man godt. Ja, sådan det jo. Sådan der. Det jeg har for at sige der. I går, der startede jeg med at komme op til Aarhus. Fra Aarhus til Hjørring. Fra Hjørring til Hirtshals Color Line. Color Line, Hirtshals retur til Hjørring. Fra Hjørring til Sindal, hvor jeg holder nu. Og så fra Sindal til Hjørring, fra Sindal til Hjørring, fra Sindal til Hjørring, fra Sindal til Hjørring, fra Sindal til Hjørring. Og så skulle det vist være det. Så gør jeg lidt det samme igen der. Og det gør jeg så næste par dage også. Nu har jeg så bemærket noget, som jeg egentlig måske synes, det er ikke særlig fedt. Det er, vi har en bus, der holder og hakker diesel i et minut. Ikke nødvendigvis vores firma, men bare lad os sige, vi har 19 busser heroppe. Den anden dag, der havde vi, var det 30 busser heroppe. Så lad os sige, at vi har 30 busser, men hvad har de andre så? Og alle de her forskellige busser her, de holder bare et minut. Et minut hver er 30 minutter i alt, hvor den bare står og hakker brændstof. Det er 30 minutter. Jamen, det er godt, hvad du tænker individuelt. Men hvad med hele mængden af busser, der bare står og holder og laver ingenting og bare brænder brændstof af? Fordi at alle tænker ligesom dig. Men det er jo kun mig, jeg gør det kun et minut, så er det okay. Hvad så, hvis vi alle sammen gør det 3 minutter? 30 busser. Det er jo 1,5 times brændstof, der bare lige fløj ud af vinduet der. Nu sidder jeg ikke og tænker på økonomi, fordi det er der andre mennesker, der gør. Nej, jeg tænker på miljøet. Jeg tænker på det miljø, som vi alle sammen lever i. Nu så jeg noget her i den anden dag, og det jeg så, det var noget omkring madspild, noget omkring skrald, noget omkring skraldere, folk der går i folks container for at kigge på ting, hvad de har efterladt. Altså ikke hjemme ved herre, fru Jensen og Danmark og så videre, men ude hos butikkerne, fordi de kasserer faktisk meget. Det er helt vanvittigt. Og så begynder han at sidde og fortælle om, hvilke mængder af væske for eksempel vi bruger. Det vil sige, at vand, hvor mange liter vand vi bruger på 1 kilo kød. Det er jo helt vanvittige mængder. Og så snakker man om, at verdensressourcernes vand snart er ved at løbe tør.
så er ligesom ting, de ikke rigtig spillende sammen længere for mig. Så tænker jeg, hvornår er der nogen, der råber vagt i geværen? Hvornår er der nogen, der vågner op og siger, det her, det er ikke godt, folk. Vi skal dele ind til at gøre noget. Jeg ved godt, det er fint, at individuelle folk forsøger at gøre noget. Men det er bare ikke nok. Det er tydeligt at se, at der er en, hun har kørt en kampagne i 10 år. Der er en her, han har kørt en kampagne siden... han har været på YouTube. Jeg tror nok, han har været på 10 år. Hun har været siden 2000. Ja, det er jo også 10 år. Det gik meningen. Hun har haft en kampagne kørt i 10 år om at forsøge på at ramme folk, men hun har ikke ramt nogen. Fordi vi gør det jo stadigvæk. Der er ikke nogen, der er vågnet op. Hvad med statsoverhovederne? Hvad gør de til forskel? Altså, vi alle sammen, vi er blevet så skide grådige. Nyt tv, nyt kamera, nyt ditten, nyt datten. Vi skal ud og skifte ud, skifte ud, skifte ud hele tiden. Jeg har ikke tænkt over det her i dag og i går. Jeg tænkte over at lave et klip omkring at gå ud og kigge på skrald ude på en rute, som jeg har haft, dengang jeg havde en kæreste, der havde en hund. Og årsagen til, at jeg gik den her rute på 2,5 km hver dag, og det eneste, jeg gik og konstaterede, det var, hvor meget affald, der lå der. Det var det eneste, jeg kom frem til, det var alt det affald, og det, jeg slet ikke kan forstå, det er folk, der samler hundelort op i posen. For så at smide posen, så tager det jo endnu længere tid for lorten om at forsvinde. Men så lad det være med at samle lorten op, eller også tage en skovl med, og så smide den et sted, eller grave den ned, lige vende en gang jord. Altså, så ligger den ikke og lugter, folk træder ikke i den. Men for helvede, altså. Jamen, jeg bliver sur, jeg bliver gal. Ja, det her, det er noget, der irriterer mig grueligt, at folk, de bare vender det blinde øje til. Og den anden kind til, og det døve øre, og så videre, så videre. Der er simpelthen så meget, man kan vende til, og det frustrerer mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op. Jeg ved det simpelthen ikke. Jeg skal over og køre børn nu. Det kan godt være, jeg vender tilbage på det her. Det ved jeg ikke. Men lige nu, der er... Hold lige at snakke med en af vores overordnede omkring det her. Hvad kan vi gøre? Hvordan kan vi få vores kollegaer til at forstå, at det her er en dum idé at lade motoren stå og hakke? Så kom hun tilbage med et udslag, der siger, jamen, hvordan kan vi få folk til at forstå, at de skal gøre deres busser rent? Vi har sendt en mail rundt, vi har sendt en besked rundt. Jamen er folk virkelig så dumme tungnemme, så de ikke forstår, hvad det er, der bliver sagt til dem, eller bliver givet dem et besked? Nu har vi været tre folk, der rendte rundt og gjort rent i en uge, hvorimod de andre de skulle nøjes med at bruge en time på deres egen bus, gøre lortet rent. Og så afleverer den. Fordi det er dem selv, der har kørt rundt i den, dem selv, der har svindt den til. Men jeg er selvfølgelig glad med, fordi jeg har fået 37 timer i alt på den her uge. Plus, så fedt for mig. Hurra, hurra, hurra. Der kommer en anden bus der. Så nu ved jeg, at jeg skal fremad. Kan I hygge jer? Eller vi ses senere. Det ved jeg ikke. Turen op i E45, der var ikke rigtig noget info. Vi var nede og hente bussen, tog afsted. Selvfølgelig kom jeg lige lidt for sent, fordi jeg havde flere pakkenælger med i dag, end jeg havde sidste gang. Penge med dag, velkommen til bussen. Den var her i forvejen, så den vi hentede, den sprinteren derovre, den skulle vi op og hente op i Aarhus. Nej. Om igen. Jeg har lige nogle norske piger, der render rundt udenfor. Hvornår skal du køre? 15. 15? Yes. Så skal du også til at gå over i holden. Nej, 15.06 skal jeg faktisk til derover. Eller der skal jeg være derover, der skal jeg køre derfra. 15.06 skal jeg køre derfra. Ja, okay. Jamen, det er stadigvæk. Nej, det er ikke stadigvæk. Nej, men alle sådan, de holder bag dig. Jamen, det er jo ikke min skyld, at de ikke kører op foran. Det er ikke min skyld. Og når det så er sket, jamen så har vi jo så er jeg faktisk klar til at snart at køre over til min. Ja, det er sgu lige mørkt nu. Det er ikke regnet. Nå, så kan jeg sætte mig her lige i den her lysning her. Og så bare få helt meget lys i øjnene. Det giver jo ingen mening i det her, men jeg skal sætte det iso på, eller hvad? Det må jeg sgu. Så er det sådan op der. Får man jo iso for at kan se det der ude bagved, så har vi sat et filter på. To til der. Eller to til der. Nå. Anyway. Så godt nok noget mode ud. Det hele ligesom mat ud og alt muligt. Det ved jeg ikke, så.